Hvad så det allesammen? Det er KBT Sanufi her, og vi er tilbage med noget mere. Eller, vi har spillet det hver for sig. Okay, jeg er døde. Et half-heart race, og vi spiller mod hinanden den her gang. Så jamen, hvis det er, vi... Ja, hvad? Så hvis vi dør, så starter vi forfra, eller hvad? Indtil man når til de checkpoints. Du okay. Ved, det der punkt, du er nået til, og jeg synes, det var klaret. Det var nok. Altså, jeg har ikke spillet det her, sådan, det her race mode. Så jeg har ikke set nogen spille det, så jeg ved ikke helt, hvordan man gør. Hvis du ikke, man kunne tage den der. Jo, men jeg vil ikke riske det. Jeg risker det. Jeg riskikser det. Oh shit, mand. Det var sæt på. Sådan er det, det er sådan rimelig intenst lige nu her. Lige nu her. Din far, han hedder Per. Det gør han ikke, nej. Nej, nej. Men hvis han gjorde. Det kan du ikke klare, Kåre. Nej, det kunne du ikke. Flunk. Jeg er næsten et minut efter dig. Nej. Du er et minut efter den gule trøje. Men det kan stadig nå os at hentes. Nå os at hentes. Hvad? Hvordan døde jeg ikke på den der? Okay, jeg tror lige, jeg har snydt spillet. Det er fint nok, Kova. Du er så langt efter, så... Kova, jeg er færdig. Ja, sjovt. Good joke. Yes, den er der nok nogen, der fanger, og nogen, der ikke gør. Jeg fangede den ikke. Jeg stoppede lige hurtigt, for jeg skulle lige hurtigt se, om der var noget, der sad i mikrofonen. Bliver jeg lige nødt til at pointere. Jeg er bange. Hvorfor? Fordi jeg dør igen, så er jeg så langt efter. Døde du igen? Nej, jeg sagde, hvis jeg dør igen, så er jeg så langt efter. Jamen, så skal du bare lade være med det. Det er rimelig ikke. Var det tæt på? Jeg ved det ikke. Jeg er bange for at sidde og tælle blokke, fordi så kommer jeg bare endnu længere efter og sådan noget der, ikke? Du skal heller ikke tælle blokke, du har vel bare, du kan vel godt sådan nogenlunde, hvor langt der jo, er. Jo, men prøv at høre, jeg tør ikke tage nogen chancer, du har lige klaret næste checkpoint allerede. Nå ja, det er ikke svært det der, jeg var rimelig langsom til det så. Åh, shit, mand. Åh, pokkers, det var min første død. Jeg prøvede at sprinte igennem lavaen, det kan man ikke. Nej, det ikke jeg vidste, men det tænkte jeg, det kan man ikke. Ej, jeg hoppede op på træerne, er det dumt? Nej, det gjorde jeg også. Men på et eller andet tidspunkt, ja. Så skal du ned derfra. Ja, det fandt jeg ud af. Så... Okay, jeg er altså stadig sådan et godt halvt minut efter der tror jeg. Det tror jeg også, men det er ligesom om, når man er i førersædet, så tager man det også lidt mere stille og roligt. Men jeg kan ikke huske alle de der smut... Ja, præcis, og det lykkes for dig, så henter du tiden. Men jeg kan ikke huske alle de smutveje her, der er. Nej, jeg har ikke... Jeg har ikke spillet det siden sidst, jeg spillede det. Det er sjovt nok heller ikke. Men okay, jeg tror... Okay, jeg er 48 sekunder efter, der siger ja. Jeg ved ikke hvor godt jeg har klaret det her. Jeg tror, at jeg er gået glip af sådan en smutvej. Det er sådan ikke så godt. Det er faktisk slet ikke godt. Fordi den tror jeg... Jeg tror, at du kan hente rimelig meget tid på, at jeg er rimelig skidt kørende lige nu. Okay, jeg er forbi lavevagen nu, så... Ja, præcis. Du har hentet meget. Du har hentet rigtig meget. Men jeg er ikke nået videre til næste checkpoint endnu, så... Nej. Det er du heller ikke, men... Det er jeg heller ikke, så vil du have klaret det rigtig godt, vil jeg sige. Jeg ved ikke, hvad jeg skal her. Hvor skal jeg hen? Åh, det var lige tæt på at være en fall damage, jeg ville have taget der. Så ville jeg nok have været død. Sjovt nok, hvis jeg tager fall damage, så dør jeg. Er du gået forbi den der cave der, hvor man kan, hvad nu det hedder, komme hurtigere frem? Hvad for en? Der er sådan en cave, hvis du går ned i stedet for op. Nej, den går jeg ikke ned i. Nå, okay. Var det ikke det, du gjorde her i din video engang? Jeg husker ting. En rigtig troldkæbe. Jeg prøvede ellers at sælge den. Jeg er jo ikke idiot, hvis du prøver at sælge. Som om det var sådan en ups, sagde jeg lige det. Men det var ikke særlig overbevisende. Overbevisende? Lige præcis. Nå, jeg når til sandwich nu. Okay. Jeg er kaldt dessert. Dessert. Er du lige nummeren gået på mig? Ah, det ved jeg ikke, jeg ved nej, ikke, for man ved nemlig ikke, hvor langt man er, fordi det virker som om, den der aldrig ender den. Men jeg synes altså godt, der kunne være lidt flere checkpoint, fordi man bliver altså sat næsten halvandet minut tilbage, hvis man dør, ikke? Sådan jo, her det er rimelig voldsomt, ja. Fordi det er altså bare at kravle op af det ene bjerg, falde ned af det næste, og så videre. Oj, shit, mand, jeg sneaker igennem det her. Nej! Jeg er lige bag dig! Er du det? Kan du se mig? Oj, shit! Du har godt nok hentet. Nej, det har jeg egentlig ikke. Jo, det har jeg jo så et minut, men... Ja, du har hentet rimelig godt. Jeg var så også kun 50 sekunder efter dig eller sådan noget, men alligevel. Jeg tager den vej igen, jeg tog før. Det er dumt. Det er ikke den nemmeste i hvert fald.
Jeg kan bare høre dine skridt, det er rigtig nede. Jeg er lige her. Hej. Hej. Oj, shit. Oj, jeg bliver nødt til at lade dig komme foran, fordi jeg kunne slet ikke det der med, at vi gik ind i hinanden. Ah, nej! Jo. Jeg stoppede op, Johnny og så fortsatte Flo-blo. Med at gå. Hvad? Jeg stoppede op, og så fortsatte den seriøst med at gå. Det havde jeg også sagt god. I reached the ocean. Ej, men det er bare nederen. Jeg er virkelig ikke god til den her. Den kostede virkelig meget på mig sidst. Men ved du hvad? Jeg burde virkelig have sådan et fingercam, sådan så man kunne se, at jeg havde flyttet min hånd. Wow, fingercam. Fingercam. Nej, det var ikke det, jeg sagde. Jo. Nej. Var det ikke? Men en fingercam, det ville faktisk ikke være helt tosset. Sådan lige en lille bid brød. What? Hvad? What? Jeg har... I have reached the water. The water? Ej, hvor det... Det går bare langsomt, det gør. Ja. Og hvis man dør her, så dør man. Og så er det rigtig... Hey, dør man, hvis man dør? Ja, og så er det rigtig langt tilbage. Og jeg kan ikke finde op... Okay, det kunne jeg... vil du høre taktikken her? Holde sig så lang tid over vand som overhovedet muligt. Ja. Som underhovedet muligt, må det jo så være. Fordi vand skal så helst være underhovedet. Hvad? Ja. Underhovedet muligt, i stedet for overhovedet muligt. En ting, du i hvert fald ikke skal satse på, det er en karriere inden for komik. Wow. Jeg synes bare lige, jeg vil... Okay, cool. Okay. Læg din drømme. Hvis det med den på... Shit. Nøj op. Please nøj op. Jeg havde to bubbles tilbage. Two bubbles. Et af de ord, man ikke kan sige, mens man er sur, det er bubble. Prøv at sige det på en sur måde. Bubble. Man kan ikke lade være. Wow. Man kan ikke lade være med at være glad. Nå, okay. Prøv at sige vandbøffel. Og jeg bliver nødt til at vende om og gå tilbage og tage et point. Fuck din vandbøffel. Hey, vandbøffel. Det er altså et godt ord. Du kan selv være en vandbøffel. Jeg kunne. Du kan være en vandbandit, hvis det er det, du har lyst til. Nej, jeg vil hellere være en vandbøffel. Nå, men det kan du ikke. Hvorfor kan jeg ikke det? Det kan du ikke, det bestemmer jeg. Vil du være en vandbøffel, eller vil du ikke være en vandbøffel? Vandbandit. Vil du være en vandbandit, hedder det. Jeg vil være en vandbøffel. Du kan ikke være en vandbøs. Vandbøffel. Har du klaret vandet? Jeg er over vandet nu. Eller jeg er forbi vandet, hedder det. Og jeg når ikke til... Ikke noget tidspunkt nu? Nej, jeg når til next niveau. Okay, jeg er måske 20 sekunder efter dig, eller sådan noget. Du ved ikke, hvor langt den forrest er. Eller forrest. Der gav jeg lige væk, hvor jeg er. Oh shit. Du er ikke en forest. Det er jeg. Nå, så du er forbi vandet? Ja. Langt forbi vandet? Kig, der står også jeg i chatten. Nå, ja okay, jeg tror man fik checkpointet her. Okay, så er jeg rimelig håbløs langt bagefter. Ja, fair nok. Du får ikke checkpoint i vandet, hvis det er det, du tror. Nej, det troede jeg vel. Altså sådan der, når man kommer over på land. Jeg lægger det tilbage. Nej. Du skal også lige løbe, men det er ikke så langt. Jeg løb ind i en kaktus og døde. Det ville være trist i hvert fald. Men det gjorde jeg. Der er et sted, som er rimelig sådan tricky, hvor jeg lige håber, du mister noget tid, fordi der mister jeg i hvert fald tid. Hopper du også op på træerne? Det kan du selv være. Tak, tror jeg. Men nu er jeg jo i tvivl her, hvad jeg skal gøre. Jeg stormer bare igennem. Stormer bare igennem. Oj! Der spildte jeg lige ikke så meget tid der, som jeg kunne have gjort. Jeg kunne spille bare tid. Hvad er det mit øje må skue? En havlu? En havlu? Ha. Ja, okay. Ja. Du er rimelig langt foran, tror jeg. En senetter. Janetter. Wow. Ja, janetter. Kom så. Men jeg kan huske, den havde vildt svært ved at klare, på grund af, at der er et eller andet, man ikke kan, men så skal man gøre noget andet. Hvad? Ja. Hvad snakker manden om? Den er svær. Senetter. Jeg tror, jeg er sådan en halv minut efter dig. Ikke mere. Nej, jeg kan se ryggen af dig. Isbilen er død, nemlig. Fuck, det var dumt død. Det var en dum død. Det var virkelig en dum død. Åh nej, jeg vil gerne vinde. Vil du gerne vinde? Jeg lader vinde, så. Latter? Det var da latterligt. Oj, shit, mand. Nej, latter på kur, det skal vi ikke have noget af. Fy for helvede. Ja, det er der også i det her. Nej, det er ikke. Nej. Jeg lavede sjov med dig. What? I did not hit the lava. The lava. Ej, hvis jeg smider den nu her til sidst, så får jeg lange løg. Det kan jeg godt love dig for. Til sidst, vi er langt vej fra enden. Er vi? Jeg ved det ikke. Jeg ville bare mene, det sådan var nedre, og så
endte. Altså, jeg mindes, at jeg klarede den langt bedre sidste gang. Jeg tror også, jeg klarede den ret meget bedre. Men det er også fordi, nu stresser man over hinanden, ikke? Jo, før var det bare spil sit eget spil. Ligesom Wozniacki. Rene linjer, det er vigtigt. Var det ikke en reklame med? Eller jo, for et eller andet. Jeg kan ikke huske hvad, men jo. Et eller andet Bobby. Bobby halløj. Jeg er nået til Zephyr. Hvad er du nået til? Fire. Oh shit, jeg har glemt min tjersk. Her har jeg virkelig ikke lyst til at dø. Jeg har ikke lyst til at dø. Men gør det lige. Bare for spænding. For Sydney lige. Oh shit, jeg tror, hvorfor tager jeg unødige chancer her? Jeg tror, jeg bliver nødt til at tage nogle unødige chancer. Jeg hopper over. Nej! Nej! Du døde ikke? Jo, jeg gjorde. Men hvorfor står det der så ikke? Hvorfor skulle det stå der? Står det der ikke, når man dør? Nej, er mit... Nej! Ikke nok til dig, eller hvad? Skal det også stå i chatten? Ja, du skal blive ydmyget lidt i chatten. Sådan, så står det i chatten. Døde du overhovedet? Ja, jeg døde, ellers ville jeg da ikke blive sur. Du siger du mega glad. Jeg er pisse fucking sur. Det kan jeg høre. Okay, du må også have været tæt på. Ja, du var da lige foran. Nå, det skal du lade være med, Kora. No shit arena, man. Altså... I'm in game. Hvad? I'm in game. Jeg er i gamme. Hvad? Det giver ikke nogen mening, jo. Hvorfor sagde jeg jo? Jo. Yo. Oj. Kora? Nej, du har lige vundet, ikke? Kan du se tæt op af? Det kan jeg godt, men hvorfor skulle det? Se det til dig bare. Til dig bare. Og se det lige på den her måde, gå på tas. Og shit, man, det lækker for mig lige nu. Dø. Dø som i skyndte du dig gennem ilden, eller var du sådan lidt... Nej, jeg døde igen! Seriøst, det her, ikke? Klarede du den? Nej, ikke endnu. Du døde ikke? Nej, men jeg vil også bare lige sige, at jeg er ikke død, fordi du sagde... jeg kan ikke skrive den samme besked to gange, så jeg må ikke dø igen. Wee! Wow. Når du måske i mål, prøv eller gør du ikke, for du er et røvhul. Okay. Jeg død igen. Så kan du spectate mig egentlig? Jeg kan kun ikke sige det. Okay, så jeg har 50 sekunder til at nå noget, der tager i hvert fald et par minutter. Wow, ja, bare stress mig unødigt. Jeg havde vundet, hvis ikke jeg var død. Okay, så havde jeg også vundet mange gange, vil jeg sige. Du kan kun vinde én gang, yo. Yo. Du kan selv være yo, Johnny Flowblow. Snowblow. Yo, Johnny Flowblow. Blow. Okay, jeg har 20 sekunder, og jeg er stadig... Jeg lige lavede det der lava parkour, ikke? Eller hvad man kalder den. Så det bliver nok lidt problematisk at klare den på 10 sekunder. Nå, starter man helt der tilbage? Ja. Aha. Så kan jeg da godt forstå, at du blev stressed. Du kan godt nå det, Kobe, tror jeg. 3 sekunder, yeah! Hop for helvede, hop. Jeg prøver. Kobe. Nuffy. Vi er i gang igen, og denne gang har vi et helt hjerte at gøre godt med. Seriøst, et helt hjerte? Et helt hjerte, det kunne næsten ikke være mere. Det kunne faktisk have været rimelig meget mere. Jeg døde. Det gør du også. Jeg tænkte, jeg kunne tage lidt flere chancer. Ej, jeg har allerede mistet det. Jeg dør bare. Ej, tror du, man kan hoppe hele vejen? Jamen, jeg skulle lige til at tænke. siger du bare. Prøver du det, eller? Nej. Jeg kunne bare se, at der kom flyvende ud af vinduet. Hvad? Jeg prøvede ikke på noget. Jo, du gjorde. Nej. Så jeg bare syne, så? Jeg er inde i den her grotte. Nå, så ventede jeg på dig. Det er ikke fordi, jeg er mega langsom eller hvad. Jeg kan jo godt tage lidt flere chancer her, egentlig. Det var også det gjorde jeg så også der. Det var dumt. Jamen, det var også, altså... Det var også det, du tænkte, du gjorde det. Jeg kunne tage... Nej, jeg døde igen, mand. Jeg er en mozzarella. Jeg er en mozzarella. Mozzarella. Jeg døde igen. Jamen, nu bliver jeg for overmodig, og jeg ved, jeg er håbløst langt bagud, men ikke håbløst langt alligevel. Nej, fordi det her, det har du da været før. Ja, jeg er kommet tilbage herfra tidligere, men... Du har før været bagud og tabt, må man sige. Ej, så døde jeg igen. Ja, og jeg... Har du allerede klaret first checkpoint? Ej, jeg bliver ved med at... I langsom tid, Kova, jeg har altså klaret... Oj, shit, mand, jeg skulle ikke gå derop. Jeg skulle ikke gå derhen. Ja. Jeg har da før klaret den på under et minut, det første stykke. Ja, du har også klaret det første stykke 30 gange. Det var det hele min video gik ud på.
Den ene af dem vil at bemærke. Oj shit, Åse. Der var jeg da lige ved at miste et half heart. Half heart. Og jeg har kun half heart. Og det, nøj, det er rigtig nederen, man ikke restore, resettes med regener. Regenerere ved et checkpoint. Jamen, du kan bare dø. Ja, det kan man. Men man kan også lade være. Man kan bare være lige så go som Murray. Som Murray. Som Murray. Ej, jeg er stadig stuck for første checkpoint. Er det rigtigt? Ja. Er det rigtigt? Ser det ikke sådan ud? Ser det ikke sådan ud, Knud, eller hvad? Skal du hænge på din tud, Knud? Skud ud til Knud. Jeg ved ikke hvorfor at du synes det er sjovt. Fordi det synes jeg absolut ikke. Nej, det synes jeg heller ikke. Knud er et behageligt menneske. Jeg har ikke mødt nogen der hedder Knud. Ej, på et eller andet tidspunkt må du have. Nej. Oj, du reached planes. Congrats, ja. Kova. Gratulations. Jeg bryder mig faktisk ikke om din attitude, unge mand. Du kan selv være en ung mand. Ja. For det er mega dårlig ting. Du vil gerne være gammel. Jamen, du vil gerne være gammel. Du er typen. Du er sådan en type, der bare glæder dig til, at du bare bliver gammel og smukken. Mukken. Og smukken. Jeg ved ikke rigtig, hvor du har den der insider-viden fra, fordi det er ikke rigtig noget, jeg selv kan ikke genkende til. Er du sikker? Nej, jeg er Mathias. Okay, hej Mathias. Jeg er usikker. Sjoveste joke i. Det lød da sådan. Shit, det er mega stressende, at du får checkpointsene så hurtigt, men det er fordi, at du er sådan lidt kortere og nemmere stykke end mig, fordi du er nu. Wow, bare et svært i det. Hvad er du nået til caven? Nej. Jo, hellere til John, men skal jeg lige tjekke eller hvad? Nej, det behøver jeg ikke. For det gør jeg ikke. Sådan er jeg ikke. Jeg er god nok. Jeg er god nok, Kova. Hvis du selv skulle sige det, ikke? Wow, jeg skulle lige rette på min mikrofon. Døde du? Sige. Hvor er du henne? Lager. Er du bag mig nu? Mhm. Ja, fordi jeg lige skulle rette på min mikrofon. Jeg er bange for at hele tiden, at min ledning ryger ud, sådan, så man ikke kan høre mig. Det vil selvfølgelig. Hvorfor er det, du ikke sætter din ledning i, så? Det har jeg også, men jeg har prøvet før, hvor jeg har optaget, hvor det ikke men, lige har... Altså, må ikke, at du ville kunne høre, hvis det var, at du ikke havde en mikrofon tilsluttet, så ville du nok høre mig sige, hvor er din mikrofon? Nå, jeg kan ikke spørge, hvor din mikrofon er, men hvor du var henne, men forstå mig ret. Den er oppe i røven. Hvad? Hvad? Ikke noget. Det skal vi lade være med at sige sådan noget. Det tror jeg da vist nok lige, du skal lade være med. Vi skal. Nej, jeg gik ned i det der hul. Det gjorde jeg. Var du fjollet, altså? Jeg gjorde det ikke. Nå, men du er stadig fjollet. Det er jeg. Jeg er en fjolbanan. Og især fordi jeg var helt op, jeg var næsten på toppen af den der. Den er det gør altså bare ondt, når man dør, altså. Ja, men jeg ved, at du skal nok få godt på et eller andet tidspunkt. Jeg tvivler, fordi at nu har jeg faktisk lært af min fejl. Hvis der man dør, så starter man rigtig langt tilbage. Og jeg har faktisk ikke været død siden sidst jeg døde, så jeg har stadig et halvt hjerte fra første checkpoint. Altså, jeg er heller ikke død siden sidst jeg døde. Nej, men altså, det var første checkpoint, og der mistede jeg sådan så ned på et halvt hjerte. Men og jeg det... kan se dig. Nej, du kan, nej. Altså, jeg kunne se din nametag. Men nej. Men jo, jeg kan se, jeg så lige ryggen af dig. Nej, du gjorde jo, det gjorde jeg. Jeg kiggede tilbage. Jamen, jeg, altså oppefra. Nej. Okay, cool. Hvis du ikke tror på mig. Jeg tror ikke på dig. Så kan du bare vente dig. Jeg venter mig. Jeg er gravid. Fuck, du lige røven af mig. Hvordan klarer du det så hurtigt? Fordi jeg er pro bro. Du skal ikke pro mig. Er du for nørre bro? Nej. Lange bro. Du er i hvert fald ikke min længste bro. Det kan jeg lige så godt sige. Og jeg kan se dig, Kuba. Tak, Nufi. Jeg var også i tvivl om, hvor jeg var. Så jeg er glad for, at du har fundet mig. Det er ikke fint. Du er ligesom de der vogne, man kan få i supermarkedet. De der med flag på. Ved du hvad? Sådan lidt er du. Det ved jeg godt. Så tag nu bare det damage, mand. Nej, det gør ikke. Mig eller dig? Nej. Sådan der. Jeg er nået til Oceanien nu. Fuck, jeg er lige røven af dig, mand. Jeg kan se dig. God, halløj. Halløj. Det er halvt løg, det er ikke et helt løg. Hvordan klarer du seriøst den der stenparkour så hurtigt? Fordi jeg er pro bro. Nej, helt seriøst. Det er fordi jeg er pro bro. Jamen jeg følte virkelig, at jeg klarede det sådan uden problemer, altså uden fejl, ikke? Og alligevel... Så tænk på, hvor langt foran jeg ville have været, hvis jeg var... Ja. Fucking klarede det. I hvert fald 30 sekunder. Shit. Shitos. Shitos. Du kan selv være i måsen. Jeg har problemer.
Nice. Har jeg problem? Jeg kan se dig. Er det dit problem, eller? Mm, fordi jeg vil gerne ikke kunne se dig. Jeg vil gerne være foran dig. Sådan så jeg... Ja, jeg dør nu, jeg dør nu. Et ja, eller et. En boble. Hvad? What? Kual? Jeg ved ikke. Hey, jeg havde også kun en bubble tilbage. Bubble. Ej, hvis det er min fucking mikrofon, der ødelægger det her for mig, ikke? Så bliver jeg tost. Ja, jeg synes, det er meget fint, at folk sidder og kommunikerer på fransk i chatten. Ja, det er vildt fedt. Og i Kova, kig bag dig! Nej, jeg har ikke lyst til at kigge bag mig. Jeg har ikke lyst til at kigge bag mig. Okay. Jeg tror, jeg har ikke nogen intentioner om at skulle fail igen. Og... Jeg har ikke været død siden jeg døde rigtig lang tid siden. Covid, der kommer en hej nu. Nice. Øj, shit, mand. Jeg er stolt af dig. Jeg ved ikke, der må være et eller andet ketchup på, eller sådan noget, sådan så du kan fange mig. Nej, jeg sagde ikke ketchup. Der er ketchup og sinde på, du. Der er ikke noget sinde. Åh, der så du mig lige ude af øjenkrogeren. Jeg var i F5, så ja, jeg så dig før. Nå. Shit, okay, man, jeg lagde lige til... Ja, det gjorde jeg også. Det var bare lige hurtigt. Det var ikke bare lige hurtigt. Det kostede mig kostbare 5 sekunder, man. Okay, 5 sekunder, det er rimelig voldsomt. Ja. Der er så rimelig voldsomt. Ja. Men det er faktisk rimelig fedt at ligge i anden position, fordi så ved man sådan nogenlunde, hvor man skal gå hen. Bortset fra, jeg tror ikke, vi tager samme vej her. For jeg tror, du er rimelig nøb her, faktisk. Løber du nede? Se. Det ved jeg ikke, om jeg godt. Er du oppe på træerne? Ja. Er du? Ja. Nå, det vidste jeg ikke, man kunne komme op. Jo. Det koster dig dyrt. Det koster dig rigtig dyrt. Jeg ved ikke. Jeg har sikkert mistet dyrbare sekunder. Du er sikkert foran mig nu. Nå, er du beskidt med? Ja, jeg ved det nu. Nej, du laver sjov med mig. Jeg gasser dig, men jeg kan slå dig nu. Lad være med at slå mig. Den tog du flot der, Kora. Ja, det var jeg lige lidt. Den var du stolt af, det. Ja, jeg kan godt forstå. Men du har et fuldt hjerte, har du ikke? Jeg har en fuld hjerne. Nej, det tror jeg altså på, du har. Jeg burde virkelig... Du burde dø. Med vanilla. Ja, det burde jeg. Med vanilla ice. Det burde jeg have gjort, men jeg gør det ikke. Nej, nu er du gået for langt. Og jeg vil være for langt foran. Øj, han hopper meget på Soulsan, hva? Hold nu op. Dig. Ja, hold nu op. Hold nu op, der er en, der bruger dyrebare sekunder. Øj, hvor bruger han mange sekunder der. Øj, shit. Fuck, du gør det hurtigt, det der. Det var da helt vildt. Prøv at høre, jeg klarede det 7 gange i sidste runde, så ja. You feel the pressure, bro? Nej, fordi jeg ved, jeg taber uanset hvad, så jeg er ikke rigtig særlig presset. Du er rimelig pressed. Depressed. Nej, hvordan? Jeg vendte mig om, jeg ved ikke. Tror du ikke, jeg var så tæt på? Nej, jeg ved det ikke. Det gør mig ikke rigtig noget, om jeg taber eller vinder. Oh shit, mener du det? Godt, så har du da en forkert attitude. Nå, men prøv at høre. Uanset hvad, så blev jeg røvet i sidste runde, altså. Jeg slår til dig. Slå til mig. Hvis jeg bare klarer den her nu, ikke? Så... Jamen, jeg tror, at du tog den bedste vej. Ja, det har du gjort. Ja! Jeg var lige ved at falde ned i noget ild, men ja! Men jeg skiftede lige lane, så jeg er rimelig tæt på dig nu. Ja. Det er ikke noget problem. Det er intet problem. Ændre problem. Ændre bubble up. Bubble up? Men det er altså vildt nok, du har hentet mig, selvom jeg ikke har været død. Mhm. Øj, og jeg bliver ved. Det vidner bare lidt om din bagur-skills og mine manglende bagur. Bortset fra, at du trækker lidt fra nu. Fordi at jeg har flunket op, fordi jeg prøver... Øj, shit, jeg glitcher. Jeg flunkede også op. Flunkede op. Kova flunkede op. Da-da-da-da-da-da-da-da-da. Kova flunker op. Flunker op. Kova flunker op. Skal man ikke bare hoppe ned her? Nej. Yes! Yes! Yes, jeg vandt! Men jeg tabte så alligevel, men jeg vandt. Kova. Nufi. Det er nu, det skal afgøres. Er det nu, det skal afgøres? Det er nu, det er nu. Og det skal afgøres med et halvt hjerte hver. Wow. Man røg automatisk tilbage, så ja. Det var ikke rigtigt. En fordel at stille sig. Nej. Der har jeg allerede lige
lige en lille start svipser der. Eller det havde, du havde en start svipser, og jeg har en start fordel. Tak fordi du analyserer spillet for mig, for jeg var da selvfølgelig i tvivl om, hvordan jeg spillede spillet. Det var derfor, jeg sagde det, Kobe. Det var derfor, jeg sagde det til dig. Startsvipser, det der, det var en startsvipser mere. What? Det der, det var et normalt hop, jeg normalt plejer at tage. What? Og der døde jeg igen. Det det her, det er seriøst det sværeste for mig. Alt andet, det er okay. Jeg bare, oj shit! Døde jeg troede, du? Jeg kunne tage den, ja. Nice. Spis majs. Eller lad være. Fuck! Hey, hey, hvad så der, maiden? Vi er blevet for overmodet nu. Jeg tror det er fordi, altså jeg gør det fordi jeg gerne vil stikke afsted. Sådan, jeg vil gerne lidt. Jeg vil bare gerne klare den her del alligevel, altså. Jeg ved ikke lige hvorfor det gik fuldt bag i mig. Ikke bag, fordi jeg havde sagt mæh, men så, ja. Så tænkte du bare på hvor dårlig du var, så bag. Ja, der gik fuldt bag i mig. Jeg kan ikke klare den her på. Nej, der er også for langt ned, det kan jeg sgu da godt. What? Se. Jeg forstår ikke, jeg kan glitche den her på en eller anden mærkelig måde. Kan du glitche den ned igennem? Nå, kun din lille snylter. Nej, jeg er ikke en snylte. Ej, Kova, du er alt for langt foran mig lige nu, jeg kan slet ikke klare det. Ej, nu kan du holde din mund lukket med 7 sejl. Jeg døde. Gjorde du? Ja. Godt. For nu tror jeg altså, jeg klarer det. Flunket op, Kova. Ej, den der sang, den skal virkelig ikke blive til noget. Jo, den skal. Fordi du laver kraftet med ikke andet end bare flunke op, flunke op. Jeg tror jeg godt tage den. Er det kuer? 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 Nej, det er ikke. Er det kuer? Er det kuer? Sådan der. Her. Bum. Herover. Og så over der. Bang. Forstår altså ikke hvorfor vi gik tilbage til et halvt hjerte, fordi vi havde problemer nok med et helt mand. Vi har været 2 minutter om den her første del. Jeg havde ikke problemer med et halvt før. Det er bare først. Ej, det, nu. Jeg havde heller ikke. Altså, jeg havde problemer, men det er jo så også bare fordi, jeg ikke kan finde ud af den her del. Det er den sværeste del i det her map, seriøst. Det var også derfor, jeg spillede 30 gange, jo. Jamen, så har du så også lige 30 gange fordel her. Jeg har en 30 gange bagdel. Det er jeg ikke i tvivl om, du har, men det var ikke rigtigt det. Hvad? Hvad? Snakket om. Hvad? Hvad siger du til mig? Okay, det her klarer jeg da ualmindeligt dårligt. Det er jeg glad for at høre. Det kan jeg da godt forstå. Nej, jeg flunker op. Flunker gang på op? Gang. Kova flunker op. Da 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 da. Hvorfor er det, du skal synge alting? Og det er det samme hele tiden. Og det er det samme hele. Da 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 da. Samme hele tiden. Ej, please fix det der. Spis majs. Jeg er tæt på at blive sur. Er du det? Hvis du ikke allerede er sur, ikke Kova? Nej, jeg er ikke sur. Så bliver du det nu. Jeg er et glad menneske. Jeg har ikke fortjent det her. Du så sød og rar. Wow. Scheisse. Scheisse kebab, men jeg var heldigvis ikke kommet så langt. Hvad? Scheisse kebab. Det håber jeg ikke, de sælger nogen som helst steder. Nej, det håber jeg sådan set heller ikke. Men du spiser det alligevel, eller hvad? Ja, hvis det blev tilbudt. Du er lidt klam, du er. Du er lidt klam. Nej, jeg burde ikke være død. Ej, ved du hvad? Exit. Jeg er done. Okay. Jeg er done. Så det der, det blev for pinligt. Okay, fint nok. Nå, men så tager jeg den samlede sejr. Nej, fordi hvis... Nej, okay, det er i orden. Ah, men altså, det er ikke engang fair. Men hvis I kender nogle andre maps, vi kan dyste mod hinanden, så må I meget gerne komme med forslag til andre maps, hvor vi kan dyste. Og så vil jeg også sige, at I er mere end velkommen til at smide en kommentar og et like på den her video, hvis I kunne tænke jer at se mere og har kunne lide videoen. Og så ses vi næste gang. Hej, hej. Kova flunkede op, flunkede op.